Sådan indberetter du dit EU-køb. Her er et eksempel med Peter, der skal indberette sin moms og sin EU-køb. Peter afregner moms hvert kvartal. Momsen for første kvartal skal han derfor indberette senest den 1. juni, da fristen er 2 måneder og 1 dag efter momsperiodens udløb. Han starter med at kigge i sit regnskab for at finde tallene for EU-køb, som han skal bruge til sin momsindberetning. Vi viser kun de konti, Peter bruger, når han handler med udlandet. Han har købt sko i Tyskland 2 gange, og på kontoen køb af varer fra andre EU-lande er der bogført 15.000 og 10.000. Det giver 25.000. På kontoen moms af varekøb i udlandet er der bogført moms af de varer, Peter har købt i Tyskland. Det er 3.750 plus 2.500. Det bliver i alt 6.250. På kontoen købsmoms har Peter bogført momsen på de 2 varekøb i Tyskland. 3.750 og 2.500. Det bliver i alt 6.250. Hvis han havde købt varer fra danske virksomheder, vil momsen af disse køb også stå på denne konto. Peter logger på Tag selv erhverv for at indberette sin EU-køb. Først klikker han på moms. Derefter vælger han momsindberetning, og så indberet moms. Til sidst klikker han på indberet ud for den periode, han vil indberette for. Peter kommer ind på siden, hvor han også indberetter almindelig dansk salgs- og købsmoms. Han starter med at skrive sin salgsmoms, som er på 20.000 kroner. Derefter skal han skrive sin købsmoms. I sit regnskab kan Peter se, at købsmomsen er på 6.250 kroner. Derefter skal han under handel med udlandet udfylde moms af varekøb i udlandet, hvor han skal skrive den samlede EU-moms. I regnskabet kan han se sin samlede EU-moms, som er på 6.250 kroner. På den måde viser han, at han handler med andre EU-lande. Til sidst skal han udfylde rubrik A varer. Her skal han skrive det samlede varekøb i EU for hele momsperioden. Igen kigger Peter i regnskabet og kan se, at det samlede varekøb er på 25.000 kroner. Under moms i alt kan Peter se, hvad han skal betale i moms. Når han har udfyldt rubrikkerne, trykker han på godkend. Peter er færdig med at indberette og får en kvittering. Skat er ikke enkelt. Det er derfor, vi er her.